Det er nemlig det. Fuldstændig. Skal vi så bare sætte os helt ned i kanten, så kan vi tage stolen fra siden af. Kan det ikke mening? Hvis vi skal have det yderste stol, så giver det mening, at vi sidder herude. Okay. Og så siger man et instrument, og så siger man og... Mit navn det er Orle, og jeg spiller sammen med Rune og Nikolaj i Dreamers Circus. Og vi er simpelthen så glade for, at I alle sammen har valgt at bruge den her tid med os i dag. Hvem fik ideen til Hand It On, og hvordan finder kom I i gang? Altså, vi har jo altid været sådan søgende efter et eller andet nyt og eksperimenterende og grænser og sådan noget, ikke? For andet ny musik. Det er jo det hele vores bane bunder i. Ikke? Ja. Men vi har alle sammen sådan en fælles baggrund i den traditionelle musik. Og jeg kunne i hvert fald personligt føle, at vi var gået ret langt væk fra det oprindelige. Okay. Jeg kunne mærke sådan en lyst til at spille noget musik, bare til vores koncerter, og ligesom, som var lidt mere nede på jorden og lidt mere træde-style. Da vi lige gik i gang med projektet, der samledes vi hjemme i den lejlighed, jeg boede i på Nørrebro, som var en toværelses lejlighed. Og så lavede vi skrive-session der. Så var der en, der sad inde i soveværelset, en, der sad inde i stuen, og en, der sad ude i køkkenet. Alle tre et forhold til Suzuki-metoden. Den er jo bygget op på en meget, meget, meget fin måde, hvor man starter med sådan de her helt nemme begyndermelodier. Og så handler det i øvrigt også om, at man skal lære på øret, ligesom et barn vil lære et sprog. Så vi har jo lavet bogen som fire forskellige kapitler, som har hver sin sværhedsgrad. Så jeg har sådan et billede for mig, hvor man går et eller andet sted på en spilmandsstævne eller sådan noget, og hører et stykke musik. Den skrev jeg for 30 år siden. Ja. Fedt, at den har fået sit eget liv. Ja. Den er ligesom blevet til en del af repertoireen på en måde. Ja. Det er drømmen for mig. Nu er det altså handlet om. Nu er det. Nu er det handlet om. Nu har vi givet det videre. Nu får vi se, hvor det vinder på.